foreningen, og til dagligt der er jeg formand for vores lille forening. Vi kommer ud fra AU Herning, hvor vi prøver at samle alle BD'ere. Vi er 600 medlemmer, og så er vi ca. 20 frivillige i den her forening, som står for arrangementer, som prøver at samle de forskellige studerende på studiet. Vi vil rigtig gerne støtte op om f.eks. de her fem værdier, vi har. Specielt vores fællesskab vil vi gerne yde en stor indsats for, og derfor vil vi gerne være med i konkurrencen om de 15.000. Vi vil gerne støtte op om ting som eksempelvis gala. Vi har et årligt gala, hvor både tidligere og nuværende studerende de kommer med. Og samtidig så vil vi også gerne bidrage til fællesskabet i vores lille forening. De her 20 mand de knokler på livet løs, vil jeg sige, for at skabe en god indsats, og det vil vi gerne bidrage til at skabe et bedre fællesskab.